velkommen til en ny video. Som I nok kan se, så er vi ude at spille godt. Og det kører. Hey, ramte du? Jeg ramte fandme. Hvor er den henne? Okay, now my born. Jeg kender ikke kommer. Og så er det der med, at man skal gå, ikke? Det er jeg ikke særlig vild med. Men ja, vi er simpelthen ude at spille golf, og det har jeg aldrig prøvet før, så det er derfor, jeg kan finde ud af det, men jeg skyder det længere end 20. Okay, så nu skal jeg simpelthen skifte kølle, fordi at, vi er tættere på fadet. Ja, ja. Jeg fortryder lidt, at jeg har taget en stram trøje på, fordi det er pisse varmt i dag. Men den er derude. Jamen den ligger over i træerne, så jeg skal bare overfinde den. I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me and I'm alone. Oh my god, dude. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams. Og så og gå lidt tilbage, lidt længere tilbage. Lidt mere tilbage. Så kan du nå den. Nej, nej, du skal jo ikke ramme den nu. Du skal lige øve slag først. Bøj de knæene. Yes. Og så stræk arm. Hold på køllen. Og så skyder du. Uden at ramme bolden nu. Yes. Yeah! Det var et eller andet godt. Jeg tror, det er den der køllen i der, som jeg ikke er særlig gode venner med. Come on. Jeg gider ikke mere. Jeg har ramt den. Kom så, Anne. Jeg er nok den lykkeligste lige nu, fordi at jeg finder ud af, at vi skal hen til den sidste nu. Og ud af det, så skal vi have is bagefter. Yay! Det er ikke Kardemindes vaffelis. Hvad hedder det? Vafler. Men det er is, og jeg er glad. Det er meget sværere end minigolf, fordi der er så længere væk og sådan noget, men det er ikke lige, det er meget sjovt egentlig, og det er hårdt, og det er varmt, men det er fint nok, altså det er okay.